mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. Hvis jeg bare siger gul bil, så er der højst sandsynligt nogen af jer, der sidder og tænker, åh, skulderslag, lammer, bang. Jeg er nødt til at fortælle jer, hvor lejen den egentlig stammer fra, hvordan den egentlig opstod. Fordi det er ikke en hvilket som helst bil, du kan tillade dig at slå på. Det er ikke en hvilket som helst farve, du kan tillade dig at slå på. Det var sådan, at dengang jeg var dreng, der begyndte en bil, som hed Beetlen, at udgå. VW holdt simpelthen op med at producere dem. Og derefter så begyndte det jo at blive begrænset, hvor mange man så på vejene lige pludselig. Jo færre der var, jo mere interessant blev lejen faktisk. Fordi lige pludselig så står du i en leg, hvor du kun kan slå sjældent. Så det galt faktisk om at være vågen lige pludselig, når man var ude og køre ture. Og det var så der, at Beetlen, den havde de her forskellige kulører. Den havde gul bil. Nej, det er ikke en tilfældig bil. Det var en Beetle. Og den måtte du slå på. Sort, så må du slå dobbelt så hårdt. Rød, så må du give to slag. Jamen, der var så mange regler, jeg kan ikke engang huske alle en af dem. Men vi er bare nødt til at holde én ting på det rene. Du kan ikke slå på hvilken som helst bil. Det skal være en boble. Det skal være en Beetle. Og de er jo snart fjernet fra markedet i dag. Det er jo en veteranbil i dag. Og derfor så er lejen jo endnu mere interessant, fordi når du så ser sådan en, så skal der jo virkelig hugge igennem, fordi der var en. Ikke bare en tilfældig bil, fordi den er gul eller rød. Fordi der er rigtig mange røde biler. Jeg kører rundt i en rød bil. Nej, det er ikke tilfældet. Det er sådan set lejens nogenlunde oprindelige historie. Og den synes jeg lige, vi skal holde lidt fast i stedet for bare at rende rundt og slå, fordi man ser en rød eller gul eller orange eller en bil. Eller bare en bil. Det er ikke en tilfældig bil. Og det er bare nødt til, at vi lige slår fast her. For delen, mennesker. Tusind tak, fordi du gik ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Bzzz!